De synes nok, deres lille fest er rigtig psykogrineren, men deres fest er psykonederen. Gønter! Den slags skulle være forbudt. Vent lige lidt. Det er jo forbudt. Men jeg har det i mig. Bananvagten? Jeg ringer fra sladder. Okay. Hvad sladder du om? Den højrystede fest inde ved siden af. Det er ret forstyrrende for os i Isriget. Isriget? Er det her iskongen? Ja. Okay, vi hader dig, så... Bananvagten? Hej, jeg er en svagelig gammel dame, der ringer angående den højrystede fest. Er det her iskongen? Nej, det er frøken Kaleidoskop. Frøken Kaleidoskop? Ja, men vent lige, jeg henter lige min mand, okay? Hej, I taler med Team Kaleidoskop. Jeg vil gerne have, at I lukker for den her fest. Din kone lyder pænt gammel. Ja, vent lige, der er nogen ved døren. Ja, hallo? Hej, herr Kaleidoskop, det er mig. Det er ham, der bringer pizza ud. Hej, Johnny. Det er godt nok en højrystet fest derude. Jeg håber ikke, det er for meget for fruen. Det er okay, Johnny. Jeg er lige røret med bananvagten, og de skal nok tage sig af det. Det lyder godt. Hvad skylder jeg dig, Johnny? Jo, det bliver 55 kroner at gå. Okay, de kommer her. Det er blevet dyrt, hva'? Hvad? Ikke de store sælger, mand. Okay, jeg spørger lige min bror George. Hey, George. Hvad? Pizzaen er. Har du nogen kontanter? Jeg har kun en 200 kroner selv. Herr Kaleidoskop? Ja. Vi kigger på det. Haha!